Ja, vi har Pandora, og det er Christian Våge og Kasper Olsen. Hej Tove og Maria. Ja, vi har opgave 1, 2, 3 og 5. Og i opgave 1, der vil vi bruge en SV-analyse, de generiske strategier og en vækstmatrix til at forklare den nuværende strategiske situation. Og i opgave 2, der vil vi bruge strategiske udfordringer. Eller vi vil forklare om de strategiske udfordringer. Og i opgave 3, der vil vi så diskutere nogle nye tiltag, som vil være gode for Pandora. Og i opgave 5, der har vi så en vurdering af deres branding-strategi. Allerførst har vi en SV-analyse. Vi har valgt at bruge SV-analysen, da den forklarer rimelig godt, hvad der internt sker i virksomheden, hvad de har rigtig stærke sider, hvad de gør rigtig godt, og hvad de har svage sider, der hvor de mister en del. Pandora har verdens tredje største smykkebrand, hvilket betyder, at de har gjort noget rigtigt de sidste mange år. De har en overskudsgrad på 36%, som de havde i 2010. Inden for de seneste 3 år har de haft en stigende omsætning. De sælger til 47 lande, og har stadig udset sig nye lande, de vil ind på. De har deres helt egen produktion, hvilket gør, at de kan have meget nemme distributionsveje. Og de er hele tiden i tæt kontakt med produktionen, da det selvfølgelig er deres egen. De har også en høj overskudsgrad, helt på hele 36%. Der hvor de til gengæld mister lidt, altså deres svage sider, det er deres luksusprodukter. De sælger knap så godt som deres kæmpe segment Affordable Luxury. De har derefter også kun produktion i Thailand, hvilket kan gøre det svært, hvis man skal ind på nye markeder andre steder, og distributionen skal køre mere enkelt, så er det måske en god idé på et tidspunkt at lave nogle nye produktionssteder. Som det sidste, som vores svage side, der har vi, at de kun har kvinder i deres målgruppe, så det betyder, at de ikke satser endnu på mænd. Ja, og så udover det, grunden til, at vi har valgt en SV-analyse og ikke en SWOT eller en TAUS, det er selvfølgelig, at de eksterne forhold ikke er relevante, da det er deres interne strategiske situation, som der skal vurdere. Yes. Mange tak, Christian. Så har vi de generiske strategier. Den generiske strategi er virksomhedens overordnede strategi. Den bygger på de konkurrencemæssige fordele. Vi har ud fra modellen Porters generiske strategier vurderet, at deres generiske strategi umiddelbart er en omkostningsstrategi. Grunden til dette er, at de har formået at skabe en højere overskudsgrad end på det generelle marked, og deres produkter henvender sig til en bred målgruppe. Det vil sige, at de har mange kunder, og på det de sælger, der har de altså et stort overskud, så en stor profit. Der kunne også argumenteres for en differentieringsstrategi, da de har stået igennem med deres personlige armbånd, som afspejler folks personlige historie, fordi de selv kan få lov til at sætte dem sammen, som de har lyst til. Men det er hovedsageligt deres høje overskudsgrad, som har gjort Pandora til et bedre kørende firma end konkurrenterne, især her igennem krisen. Ja. Så, næste. Ja. Så har vi deres vækststrategi. Og der har vi brugt Ansovs vækstmatrix, fordi det er den, vi har haft om. Så det giver meget god mening. Deres vækststrategi bygger i hvert fald på produktudvikling. Og det er hvert år der lancerer de 250 nye produkter. Så der kommer et naturligt flow i deres produktudvalg. Så der er noget nyt, og det ikke kommer til at stå kedeligt hen. I de seneste år har de gået ind på mange nye markeder. Herunder Kroatien, Slovenien og Serbien og Ukraine. Sidste år, altså ifølge casen og 2010. Så derfor, de går ind på flere lande, end hvad man normalt vil, og det går vi også ud fra, at på grund af deres høje overskudsgrad, så har de haft profit til at kunne ekspandere på så mange nye markeder. Så vi har sagt, at det er diversifikation, deres vækststrategi.
fordi det er nye produkter på nye markeder. Ja. Så har vi nogle strategiske udfordringer. I casen fandt vi ud af, at Pandora lider meget under kopierede produkter. Altså selvfølgelig produkter, der bliver solgt billigere end Pandoras produkter, men som så er kopieret, så de på en måde ligner. Det kan... Derefter er der kommet større fokus på branding i smykkebranchen, end der før har været. Det er ikke lige så stort, som der er stor fokus, som der er for eksempel på solbriller og på ure. Men fokuset er ved at være der, så det er på tide for Pandora at satse mere på branding. Udover det, så er der stigende priser på sølv, hvilket selvfølgelig gør, at produktionen kan blive meget dyrere for virksomheden, hvis de ikke gør noget for deres vækst til stadigvæk enten at blive som stabil som den er, eller få den til at ekspandere. Og så har vi nogle forslag til nogle nye tiltag, de kan bruge for stadigvæk at bevare denne gode vækst, de har haft de seneste 3 år. De skal have måske mere fokus på branding, som vi også nævnte før, hvilket man kan gøre, som Christian sagde, med de her nye unikke produkter, som er svære at kopiere. Måske skulle man sætte noget mere fokus på deres luksussortiment, for at få det også med i produktionen, da der er muligheder i luksusprodukter, som man har set andre steder. Ja, så en ny vækststrategi. Lige nu har de ekspanderet meget og kommer med mange nye produkter. Og når man kommer med så mange nye produkter, så kan det godt drukne lidt i hinanden. Så vi har vurderet, at markedsudvikling måske kunne være et nyt tiltag i stedet for, fordi at de er inde på nye markeder. Det er også fair nok, at de fortsætter på nogle nye markeder, men måske holde sig til nogle af deres nuværende produkter og så brand dem noget bedre. Kunne i hvert fald også være en mulighed. Og til sidst har vi vores helt specielle opgave 5, vores vurdering af deres brandingstrategi. Som vi kan se her nedenunder, der har vi taget bilag 5 fra vores case, som handler om Pandoras brandidentitet. Vi kan se, at vi har de 3 produktgrupper. Vi har Affordable Luxury, Personal Storytelling og Contemporary Design. Affordable Luxury er den, der sælger bedst for Pandora lige pt. Det er den, der er tilgængelig for en bred målgruppe. De har et rigtig bredt prisspænd. De har nogle lidt ædle materialer, men alle deres er ægte smykker i høj kvalitet. Så har vi Contemporary Design, som er lidt til det blødere segment. Det er dem, der er ekstremt feminine og lidt af det romantiske. Det er noget, de siger, at de har, som er tidsløst, men samtidig på en måde er moderne. Og det er lidt dyrere end Affordable Luxury. Og så har vi det specielle, det der adskiller dem fra mange andre smykkevirksomheder, det er Personal Storytelling, som vi allerede har snakket lidt om, hvor virksomheden simpelthen tager kunden med i produktionsprocessen, og med dem gør kundernes produkter endnu mere unikke, som også kan stoppe denne her kopiering af deres produkter. På den måde så brander de alle deres produktkategorier meget mere, for deres eget input ind over det og gør dem unikke. Så den samlede vurdering er, at de har selvfølgelig en masse produktkategorier, de har mange produkter, de rammer rigtig mange mennesker. Så vores egentlige konkludering er, at at det de gør er rigtig godt. Det vil så sige, at de ved at gøre alle de her ting og dele dem op, så alle de forskellige produktkategorier adskiller sig fra hinanden. Det er, at de rammer rigtig mange, hvilket gør, at alle deres produktkategorier bliver unikke, og på den måde adskiller de sig rigtig meget fra deres konkurrenter, hvilket er hele ideen med branding, af at man forbinder dem med noget specielt, hvor man så her forbinder dem med enten den personlige storytelling, hvor vi selvfølgelig har vores gode historie med, at man får kunden med i produktionen, og vi har Affordable Luxury, som er til alle dem, der måske ikke har så lige så mange penge, men som stadigvæk vil have noget, der ser rigtig pænt ud. Og vi har det Contemporary Design, som er det tidsløse, men samtidig moderne, og det er feminin, og det er varme farver. Og angående det der med, at det skal kunne kendes, og der skulle man gerne opnå noget, eller for eksempel Coca-Cola, der er jo det der med, hvis du smadrer en Coca-Cola-flaske, så kan du stadig genkende den
på lang afstand, fordi de simpelthen er blevet brandet så godt. Så det skal kunne kendes fra andre produkter, som eventuelt prøver at kopiere og erstatte substituerende produkter, ikke? Tusind tak for jeres tid.